Vi er på vagt lørdag her i februar, sidst i februar. Vi har været ude 5 måneder og 13 dage. Og vi skal lige ind i fikselancen og høre lidt om, hvordan det går. Herinde her sidder Luna. Hej. Hej. Kan du fortælle lidt, hvordan det går herinde? Og... Det går rigtig godt. Mig og Michael er alene herude den her lørdag. Og der har lige været razzia, så har jeg lidt stille. Men vi har fået lidt besøg af ambulancefolk og lidt forskellige, så det har været meget hyggeligt. Men normalt plejer jeg at være travlt, som de fleste frivillige også ved. Og tit så travlt, at folk står udenfor og fikser, så der er jo stadigvæk rigtig god succes med. Og vi har stadigvæk ikke haft nogen dødsfald, og vi har ikke haft nogen, der har taget overdosis endnu. Så det er jo god status på 5 måneder og 13 dage. Mm? Hvor mange er der igennem, sådan typisk på sådan en vagt? Det er forskelligt, altså jeg vil sige imellem 10 og 17. Cirka? Ja. Er det, jeg sådan har erfaret? Jeg prøvede lige at kigge ind, og nogle dage er der lidt færre. Om lørdagen er der tit ikke så mange, men de her hverdagsaftener, der kommer tit oftest over 10 igennem. Og så står der også nogle ude foran og fikser nogen, der vælger at gå, så det ville jo være langt højere, hvis alle kunne få lov at komme ind. Ja. Og hvor mange frivillige er der? Ja. Vi er 120. Ja. Mangler der? Altså... Vi er jo tit, når man er inde og kigge, masser af sundhedsfaglige, der minder sig på, men der er en masse huller med runner og chauffører. Og det er derfor, at mig og Michael også er alene i dag, så det kunne være super fedt, hvis vi fik endnu flere runner og chauffører, og dem, der var her, to vagter, der svarede til de to gange om måneden, når det er muligt. Og så er de måske, at de sundhedsfaglige også tænkte lidt mere fleksibelt og tog nogle chaufførvagter og nogle runnervagter. Og det er mega, altså jeg har taget mange af dem, og det er så hyggeligt også at stå ude for, det giver lidt et bredt perspektiv. Så det er helt klart en, og der mangler også i næste uge, så det er jo lidt et gennemgående problem, at vi ikke helt får dækket vagterne, desværre. Tak for status. Ja.